Hej og velkommen til 60-standen. Jeg er blevet bedt om lige at fortælle lidt om, hvorfor vi sidder her. Vi er herude for ligesom at sælge nogle produkter, og vi har valgt at lave en super cool stand, hvor vi, den er lukket, men vi inviterer til gengæld rigtig mange af vores gode kunder ind, og vores pressekontakter og alt muligt, som så kan komme op i vores bar, hvor vi har en DJ stående, vi kan lave nogle shoeser, og der er nogle bajer, og sælgerne kan gå rundt og sælge og hygge sig med kunderne. Og ellers kan man stille sig op og se nogle shows fra Milano, New York og Paris, hvor end vi nu har lavet shows, og have en god tid og fyre den af og være på Øksenhallen. Øksenhallen udstråler alt det, vi gerne vil være, så derfor hænger det hele sammen, og vi hygger os og fyrer den af og kommer forbi, hvis I har lyst, hvad fanden man nu siger. Hey.